Bottle. Ja. The cake is a lie. Men hvad? Nå! Så vi er sådan helt Looking for John? Forgiveness? Because he couldn't be there for us? Because we died? Er der også alarmer ved dig? Ja. Okay. Så er det ikke mig, der er helt sindssygt. Og plus 2 damage. Fed.
Fuck det. Hey, hvad så for sjov? Lad for en gang skyld, kunne vi gå ind ad en dør samtidig, uden at, uden at stå i vejen for hinanden, Carsten. Ja. What the fuck, hvad skete der for den der? Hvad så? Det var bare en upgrade. Den er fire rate, der er i gang. Ja. Ja. Den putter jeg på næste gang. Nu er det her, vi skal i gang. Ja. Good. Jeg ved ikke hvorfor, jeg synes, jeg har flere seere, end jeg normalt plejer at have i dag. Skal vi ned? Ah, vi skal op. Vi skal ud herhen. Hvad nu? Jeg tænker bare, hvornår chapter 11 snarere over. Kræftet med et langt chapter. Jeg tror ikke engang, det er det længste chapter, vi har haft. Jeg tror, det var chapter 9, faktisk. Så jeg sagde, at jeg tager ned med langt. Jeg føler bare, at man ikke kommer nogen steder. Det er bare sådan frem og tilbage, frem og tilbage, frem og tilbage. En ting, jeg ikke rigtig bryder mig om på en eller anden måde, ikke? Det er, at vi er nede på den her planet her. Og det er sådan lidt... Det hedder Dead Space, ikke? Jeg kunne godt tænke mig, hvis det var, vi havde været lidt mere deroppe. Fordi jeg synes, vi har tilbragt rigtig, rigtig lang tid hernede. Men altså... Hvad?
glitchet bare det der. Nej, endelig sker der noget nyt. Du var lige være sikker på, at han var sød. Wow, fuck! Sick bastard, man. Jeg gemte sig sgu da der, man. What the fuck? Okay, de der, de er bestemt ikke dumme, da. Det vil satan nemlig være synd at sige, da. Ja. Hvorfor... Fuck, man. Chapter 11, please. Jamen du, jeg har jo allerede sagt det der med chapter 11 og pisse langt. At the end of these tasks, each group will consider their mission objectives complete and proceed to self-termination. Men jeg vil næsten sige, at nu burde vi da snart være igennem chapter 11. Skal vi ikke bare komme videre, tænker jeg? Ja. Altså, det kan ikke betale sig mere, tænker jeg ikke. Altså nu... videre, så der kan ske noget nyt. Jeg er træt af at rende rundt på det her fucking snefacility, hvor de fucking er snene i hele bundet og bare tester sne, altså det er... nej. Det er uinteressant. Ja. Det er godt... wow! Fuck. Satan da. What the fuck? Det værste er, ikke? Det værste er, at den ser ikke engang, den ser bare ud til at nyde det der. Og den gør det ikke engang hurtigt, den er bare sådan like, ja, det skal være smertefuldt. Fuck! Det ser bare ud som om, at der er ved at slippe dig med, mand. What the fuck? What is this, man? Dude, vi flækker den der. Ja, vi venter på, at de kommer til os, og så flækker vi den. Læg dig, din fedt! What the fuck? Hvad er det der? What? Det sagde til nede med stupid. Åh, bagved, what? I don't trust this. Nu dør du ikke vel, dude. Ah, fuck. Ah, shit! Fuck. Fuck, fuck, er de døde? Satan, nu er glad for, at jeg kan reload så hurtigt, mand. Fucking intense, man. Please shut up. Dø med dig, din fede læs. Jamen, du æder din egen hånd, man. Jeg bruger bare kinesis på dem. Yo, what's up? What's up?